Nummer 1, Jakob Andersen. Nummer 3, Rasmus Ohr. Vi er vågne, jo. Er du ved at være klar? Jeg er helt klar. Jeg hører, du har ødelagt den en gang i dag. Ja, du var noget med en bærer. Det var sgu knap så godt. Det endte ude i noget mudder. Så... Nu må vi prøve at se, om vi kan finde noget med det nu. Ja, det er det. Thank you.
jeg lige skal hen? Hvor er jeg lige skal hen her nu? Så det er faktisk jer, der er mest travlt her. Her. Det er så fordi, du vinder? Nej, det gør jeg i hvert fald ikke. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke finde ud af at køre golf. Du kan ikke køre golf? Nej, jeg kører store Volvo. Jo. Det er derfor. Hvor mange år har du kørt? 10, 11, 11 år nu. Hvordan kommer man i gang med sådan noget, det virker altså lidt tørre på stedet, i stedet for at sidde hjemme i sofaen og hygge sig? Jeg kom i gang på den måde, at jeg lærte en ny dame at kende, og hun kørte i forvejen. Og så, ja. Så blev jeg mekaniker, og så blev det sgu sjovt. Så ville jeg også selv til at køre. Så derfor er jeg kommet i gang. Sådan er jeg kommet i gang. Vi har måske finde lidt senere, og måske få noget mere ud af det. Ja, det er jo godt. Jamen det er slet ikke mig, der har gjort. Du er jo ikke ansvaret for det? Overhovedet ikke. Jeg er fuldstændig uden ansvar. Så det er dem, der gemmer sig herovre måske? Ja, det kan være, det er mekanikeren, der laver noget lort. Det plejer der, hvad? Ja, det er altid mekanikeren. Det var lækkert fra dig. Ja, det er den svarlige chef mekaniker. Skal han have fat i? Det er simpelthen det er chef mekanikeren her på fagsholdet her. Det kan man nok godt kalde. Hvad er der gået galt? Jamen, han har kørt noget jord op imellem her, meldæk og felt, og han er punkteret. Nå, det var den, der punkteret? Ja, ja. Du kørte rundt uden... Nej, det var ikke den. Nå. Nej, nej. Så vi skal lige se, om vi kan få en anden slange i. Og det gør jeg bare sådan her, sådan analog med hænderne? Ja, det er vi nødt til. Okay. Vi har ingen værktøj med, hvad det angår. Nej, det kunne jeg da forestille mig. Du kan da tage en på min bil derovre. Hvad er der nogenlunde? Ja, ja. Rundt ikke. Jamen, vi har også nogle andre, men han synes nu, de er så gode, dem her, så vi vil prøve at se, om ikke vi kan køre videre med dem. Hvor lang tid har I været i gang med det her? Er det sådan noget, I fandt på her i lørdags, eller det er gået for så mange år? Ja, det er så tredje sæson, han kører nu. Okay. Så... Er det så din knægt, eller? Ja. Så det vil sige, at det er bare en hel masse fædre med, yeah, med deres ubegribelig heldige børn, der får lov til at køre race, i stedet for at læse lektier her i weekenden? Ja, det er faktisk. Hvordan finder man på at gøre sådan noget for sine børn? Altså... Jamen, det er da bedre, at de kører her, end at de hænger på gadehjørneren. Jamen, det kan jeg også se. Ja. Hvor kommer I fra? Svandfolk. Svandfolk? Hvor er det? Ja, ovenpå en kammer. Okay. Der er masser af små byer her, som man ikke ved, hvad hedder. Ja, ja. Hvad koster sådan en sport her? Jamen altså, hvis du kan gå ud og købe en bil for 5.000, og så er du jo køren. Og så koster det ikke ret meget sådan i løbet af en sæson. Bare lige et par ekstra dæk. Og... Et par ekstra dæk og måske... Og en ny hammer. Jeg har lagt mærke til, at hammeren og det gule flag, det er det, der bliver brugt mest. Det er et godt stykke værktøj. Har han vundet noget så? Ja, men han har det vundet på løb. Okay. Så lad os håbe, at han tager med hjem i dag også. Hvad hedder du? Jeg skulle lige have et undertekst på her jo. Jeg hedder John. John? Skide godt, John. Jamen altså, nu har den her kørt i år, og regnen er forhåbentlig med, at den kan køre det næste år også. Men det er jo ikke nemt at vide, hvad der sker i første sving. Nej, den kan jo få en skade af at parkere uden for Føtex. Det er jo det, ja. Hold til en runde her, så er det sgu da egentlig godt gået. Det vil sige, et lige og så to år? Ja. Kører du selv? Ja, lidt. Men, han får lov til at køre det mest. Og man kan vel kun køre i det unge løb, så kan du vel nappe den, og så tage old boys. Og... Det kunne jeg godt, ja. Men nu får han lov til at køre i morgen også, i klasse 1, så... Okay. Så den skal han lige have med. Så før at du tager den og ødelægger den? Ja, jo, det lader han selv ødelægger den. Det kan man ikke komme hjem og sige, det var far, der ødelægger min bil. Ikke noget? Nå, det er ikke noget ved. Det er dig, der kører? Ja. Har du vundet? Ja, jeg har taget 2 heatsejre i dag. Okay. Så du er i finalen, eller hvad hedder sådan noget? Ja, det er jeg næsten sikker på, ja.
Okay. Men så fik du så ødelagt bilen også, har jeg set? Nej, der var lige en, der påkørte mig, men ellers så, så er den ikke... Det er fuldstændig som min kone siger, når hun kommer hjem med buler. Så det er det samme her, altså det... Ja, det er nok, ja. Fedt. Hvorfor begyndte du på sådan noget her? Min far han kørte for 10-15 år siden, og så har vi gået og snakket lidt om det, så ville jeg gerne prøve det, så... Så var det det. Så var det det. Det var det. Så ville jeg køre noget race. Hvor mange omgange kører man og sådan noget? Jeg synes, det går meget, meget hurtigt der. Jamen, i finalen, det er forskelligt. I finalen, der kører vi omkring 6 omgange. Okay. Og i de indledende, der kører vi 5. Okay. Men i dag, der kører vi 5 i de indledende, og så kører vi 7 i finalen. Okay. Det er bare for, at det skal være, så man ikke helt kan finde ud af det. Ja. Skal vi lige se, hvad der sker her? Det virker jo lidt. Det virker jo også lidt vanligt. Nej, det er andet dæk på, Emil. Sted godt. Tak nu, okay. Prøv lige at rende over og se, om vi har et kejleværk. Ja, vi skal have to. Kan det ikke bare nøjes med det ene? Så, nej, fordi det er 15 tommer. Så er det her jo sjovere end at have to fotografere en høstmaskine. Jeg må rende henover. Ja, hun lige se, om han havde en kejleværk. Hvad med jer? Hvorfor kører I ikke? Vi er ikke store nok. Så I går bare og venter på at vokse lidt til, spiser gode sager og sådan noget der, så I kan komme i gang? Ja. Okay. Men så er I også klar. Har I sagt til jeres forældre, at I skal, når I nu vokser lidt? Ja. Man skal være 14 år, men det kommer lidt an på, hvornår man er født, tror jeg. Okay. Så er det bare med at komme i gang med nogle hotdogs eller noget? Ja. Og gå rundt og se lidt race. Ja da. Vi tager de to der og sætter foran, så. Men de er jo... Der er ikke andet ved. Jamen, hvis han kan lave den. Hvor langt til varer, hvor langt til varer? Hvad laver du her? Er du official? Det er dig, der bestemmer det hele, eller? Ja, jeg er depotchef i dag. Og hvad indebærer det? Det indebærer jo, at man får kørende frem i de rigtige heat. Okay. Og får dem lined op i den rigtige rækkefølge. Modtage afbud og sådan noget, hvis ikke man kan køre videre og sådan. Men hvad bestemmer rækkefølgen? Er det ligesom, når Schumacher han kommer nummer 1, fordi at han i tidskørslen var den bedste og sådan noget, så? Nej, det foregår ved simpel lodtrækning. Okay. Og så i de heat, hvor vi kører med 9, der er det sådan, at man skal have en start i hver række. En i forrest række, en i midten og en i bagerst række. Okay. Men igen, altså det er lodtrækningen, der afgør, om man holder yderst i forrest række. Så det er sådan en slags kommunistræs i virkeligheden? Ja, lidt. Altså, det hjælper ikke noget, man er den bedste? Nej, man skal køre sig til sejren. Okay. Når vi så kommer til finalen, som vi skal køre her efter tredjeheden, så er det ham, der har flest point, som vælger, hvor han vil holde hende dernede. Okay. Så det vil sige, at hvis der er, det er ikke helt kommunisme? Nej, ikke helt. Altså, man har en lille fordel, når vi kommer til finalen, med at vælge, hvor man holder hende på start. Men man holder stadigvæk på række, så altså... Hvor mange kører er der i det hele på sådan i løbet af sådan en dag her? Jeg synes, det virker helt vildt mange, altså. Jamen, i dag har vi små 70 kører eller sådan noget. Det er også mange. Nej, det er ikke... Vi vil helst op og have en... Jamen, vi vil helst op en 80. Okay. Det er et godt tal. 80 er godt. Ja, 80. 80-90 stykker. Så får vi en travl af. Men er det så, fordi det er dårligt vejr nu, eller nej, det er sidst på sæsonen? Nej, det er sidst på sæsonen, og de folk, som har været ude og køre DM, og så er måske også lidt mættet i forhold til alle de løb, de har jo kørt 9 afdelinger af DM. Okay. Så de er ikke i DM og alt sådan. Ikke i dag. Vi har den første DM-afdeling i foråret. Okay. Er det så de samme kører, eller? Det er det langt hen ad vejen, altså. Selvfølgelig, når vi kommer på Sjælland og kører, er der selvfølgelig flere sjællænder, end der normalvis er herovre og sådan noget. Altså, de har jo kun den ene bane derovre og stiller selvfølgelig til start, når der køres DM derovre. Men de kan vel ikke vinde DM kun på deres egen valg? Nej, det kan de ikke. Men hvis man ikke... Altså, hvis man bare vil ud og køre for at have det sjovt og sådan noget, så er det nærliggende, at de deltager i heat. Har du selv interesse i kørsel, eller er det simpelthen kun et spørgsmål om, at du også kan lide at få folk til at stå i kø og sådan noget der? Nej, jeg har da kørt. Jeg kører det også lidt endnu. Altså, det er ikke nemt, for jeg har også på søndag at køre noget crosskart.
og derfor man kan ikke, man må sådan samtidig må man jo prioritere lidt, hvad man har lyst til. Så han kommer i hvert fald i første række. Ja. Jeg har lagt mærke til, at der er mange, hvis som synes, at kommer her med deres unger, ja. Som så drøner rundt. Drøner altså, rundt, ja. Og på den måde kommer ind i sporten og sådan noget. Altså, nu må i crosskart må de jo starte for det år, de er 6. Hvad er crosskart? Det er jo en go-kart med taxadæk. Ja, lidt. Altså det er sådan noget off-road go-kart, og der er lidt højere afstand under bunden og sådan ja. Lidt, sådan at de kan klare terrænet ud. Og de fås fra 50 kubik og så helt op til 650 kubik. 650 kubik. Ja. Er det motorcykelmotor så? Ja, det er sådan noget. Som Fireblade. Ja, lidt. Det er sådan noget Kawasaki og sådan noget Honda og Yamaha og sådan noget. Okay. Men hvornår kører det så? Det kører vi sammen med vores rallycrossløb. Rallycross. Rallycross, det er så endnu en udgave af. Altså vi har jo folkeræs og crosskart og rallycross, hvor man altså hvad skal vi sige, det der ligesom skiller de to rallycross og folkeræs er, at man i rallycross ikke har tilbudstid, ligesom vi har på folkeræsbiler. Okay, men altså man skal ikke selv skifte bag. Nej, altså det, en rallycrossbil, det er ens egen, og det, okay. Det kan man så også se på bilerne, der er offeret. Man kan godt sætte en motor i stedet for. Ja, det kan man. Og det er biler fra 30.000 og op efter. Okay, så det er ikke sådan for alderen værd? Nej, det er for ham, der har tegnebogen i år. Ja, det er dem, som godt kan bruge lidt penge på det. Ja, det er det. For børnene, de ikke nu er blevet lidt dygtige. Ja, lige nøjagtigt. Og der jamen, snakker vi. Jeg vil da tro, at den dyreste dansk bil, den koster 700.000. Så når man vinder, får man så et beløb? Eller? Nej. Det er æren og en pokal. Det er sådan en eller anden pervers hobby, hvor man bare... Man skal bare være den bedste. Ja. Det, hver hobby, den koster jo penge. Ja, det er rigtigt. Så normalt så kører man en CB og en A-final. Hvor man så kører C-finalen først. Okay. Og der er fem, der går direkte i en A-final. Og fem, der går i en B-finale, og så seks, der går i C-finale. Og så kører man C-finalen først, og vinderen af C-finalen ryger med op i B-finale. Så kører vi B-finalen, og vinderen af B-finalen ryger med op i A-finale. Så A-finalen, det er alle dem, der vinder de første heats, og så dem, der kommer så i 4. og 5. pladsen nedad, de ryger så videre til C og... Nej, altså når vi har kørt tre indledende runder, ja. De fem, der har flest point, okay. De ryger i A-finalen. De næste fem ryger i B-finalen. Og de seks næste, de ryger så i C-finalen. Okay. Så selvom altså, hvis man nu har haft to gode hit og dårlige hit, hvor man måske er udgået, ja. Så kan det godt være, at du ender i C-finalen. Man har jo reelt set chancen for at køre det op hver gang. Det er igen kommunismen, der kommer ind her. Ja. Ja, det er jo fedt. Ja. Så det er ikke sådan, at fordi man punkterer en gang, så man altså... Nej, så er det ikke ude. Okay. Så har du muligheden for at altså selvfølgelig røge. Du kan håbe, at de andre punkterer i den sidste omgang. Ja. Eller man i hvert fald er så dygtig, at man kan køre sig op fra en C-final og så... Ja, ja. Altså den her, den ligner da næsten en racerbil. Ja, det nødder ikke noget, når gearkassen ikke virker. Hvad fanden skal du bruge gear til? Er det ikke bare i tredje gear og så afsted? Jo, aksen på det differentiehjul, den ligger over på traileren, så det er ikke så godt. Men vi kan da skære bort nu, vi er en Flintstone. Jeg er bare om at komme til. Så er lige for ny belægning på Rasko, og så også det. Vi startede lidt med på det der før, vi skulle have en chance der, der har lige sådan noget tæppekassebil der. Hvis I har et godt hold, der kan skubbe, så er det været lige før, I har en chance. Ja. Så må det bare styre de på alle sammen. Skub for helvede, hurtigere! Hold løb! Jeg har ikke rigtig størrelsen til at løbe rundt og skubbe, synes jeg ikke. Det kan være, du får det i løbet af nogle ringgange. Ja, det kan selvfølgelig godt være, at der kommer lidt der. Er den så gået i stykker, den her, eller hvad? Ja. Jamen, har I kørt i dag? Nej, den røg i stykker, den kørte den her trailer. Jeg skal ned her i 23, men jeg kan ikke rigtig høre noget, når jeg sidder her. Nej. Du kan høre, hvad jeg siger. Ja. Hør nu meget til jul. Prøver du godt det? Ring. Jo. Prøv. Altså, vi tager det her over for træningen. Det ved jeg også. Men hvis det nu går galt, så er det også bare ærgerligt. Går galt, så det gør det ikke. Det eneste, du siger, det er at skrive ud. Jo, jo. Altså, hellere skrive ud. Jonas, du skal da ikke lige køre nogen sted, det er lige tjekke til jul. Det er bare for at prøve det, jo. Jo, selvfølgelig. Altså, for nu, når vi har træning her i dag. Altså, vi bruger løb som træning. Ja. Altså, det er jo bare med at prøve noget. Så kommer jeg hen og kommer okay. Den dag. Går du med? Ja. Nå. Jamen, I kalder ned nu. Til ja, men det er også derfor, at jeg kan man køre hen. Du kan bare lige have døren lukket lidt til. Det er dig, der er teamchef her. Yep. Så. Nu vil jeg hen og spænde sæl. Det er altid spændende.
smager. Det er jer, der har det sjoveste her. Tror du det? Det er jer, der får lov til at køre næsten mest. Jo. Ja, det er ikke engang løg. Og så dem der, der vifter med de gule flag, de har det også rigtig skægt. De står også og vifter hele tiden. Det gør de sgu. Ja. Hvor mange går galt på sådan en dag her? Det er meget forskelligt. 2-3 stykker per heat eller en? Eller? Vi har heat, hvor vi slet ikke har nogen, og vi har heat, hvor vi er ude hen både en og to. Ikke? Og det er... Ja, så får I 100 kroner per gang, I skal ud og køre, eller... Får vi ikke, og det er klubbens. Go, hvis det er simpelthen ikke så galt. Så det er altså ikke sådan en styk pris? Nej, slet ikke. Det er jo medlemskab, og så er vi nødt til at gå lidt for klubben. Ja, det er fint. Det er alle tider, i hvert fald. Det er helt sikkert. Men her på et eller andet tidspunkt senere i dag, så kan jeg vel godt hoppe op bagpå og køre med ud og samle op, ikke? Det er godt flot. Skal vi have sådan lidt forskellige billeder, hvad der sker? Vil du så ikke med ud her, ham der ligger på taget derude nu? Det er da godt. Skal jeg så bare hoppe bagpå? Så bare Det er vel ikke så vildt. Ja. Det er jo sjovt nok, når vi kan lægge ud af indkøret. Hey, Mitch, you're there. How are you doing? To blå bus, det er den lange. Den overlevede fint og rullede lidt. Ja, hun har det også fint. Hun er lidt chokeret. Ja, det kan jeg da godt forstå. Ja, så er hun. Men der skete ikke noget? Nej, det gjorde ikke. Skal lige op til lægen og blive tjekket. Ja, man kan vel godt få sådan en lille smæl i nakken eller sådan noget? Ja, det er også det, hun lige skal op og tjekke for. Herover er der olie, Jesper. Der er olie herover, så I kan lide at ro. Så. Ja, det var en pige eller hvad, så hun kommer ikke ud og køre igen i dag. Det er godt skidt. Hvad? Jeg kan altså ikke bremse, men... kom! Op i nummer 2 på bus. Det er en af de eneste i Danmark, der må sidde uden for bilen, når man kører. Ja, lige præcis. Den er der meget store. Gider ikke. Kommer aldrig ud igen. Ej, lige tag det roligt her, konge. Jeg ved det, men det må de jo op. Det er dem, der er dommer. Var det din datter? Ja, det var så. Der skete ikke noget med det. Ej, jeg tror, hun tog til at være OK. Det måske da være lidt spændende, sådan når man ser sin afkom der rulle rundt i en bil uden banen der. Det giver dårlig nerve. Det fandme, jeg stod her og fik dårlig nerve. Jamen, det er bare at løbe nu, jeg er over. Skal du så også ud og køre? Nej. Du er stor nok, skal du da ikke? Det gør jeg også. Skal du også blive stor? Ja, jeg kan køre crosskart i rallycross. Skal du det? Og mig. Og dig også. Jeg kan tage et billede også.
Det er sjovt, tror jeg. Tak for os, at den er velkørende. Så der er ikke noget nyt i, at den er rundt på taget her. Vej næste weekend. Ja, I vel er klar om kvarter igen eller noget? Ja, men hun skal nok ikke køre mere, så gjorde vi jo. Hvordan har hun? Hvis hun skulle ind, hun er fin. Ja, hun skal læge til, jo. Ja. Ja, hvis hun skulle ind til en finale, skulle nok kunne køre. Men er det ikke ligesom heste? Men når man drætter af, så gælder det om at komme op i en fart, eller så bliver man sådan bange for. Men det er galt, hvis man skal køre flere hit, jo. Det er noget i den stil i hvert fald. Det er meget sjældent, man slår sig, når man vælger rundt der. Det så lidt vildt ud. Jeg fik det desværre ikke på bund. Jeg har prøvet vel 3 gange rundt på taget. 3 gange? Ja, der var 3 gange rundt der. Det er jo så meget sjovt. Så længe du sørger for at spænde ordentligt fast i sælen, så sker der ingenting. Ja. Og så en krav på, ikke? Så hovedet ikke slasker for meget. Det er jo ikke en lovkrav. Jeg kører ikke med det. Hvorfor? Jeg tager det bedst med, at jeg kan dreje hovedet. Det kan jeg ikke med krav. Okay. Nej, det kan jeg også.